Er du startet? Jeg er lidt dumpet. Jeg fik 0, fordi at samfundsfag. Skørt! Hej! I dag der skal vi lave sådan en, en taste for amerikansk slik. Min mor hun har sendt det. Hun har lige været i USA med min lillebror og papfar. Bunes far. Ja. Så når vi har spist slikket, så giver vi den 1-5 kylder. Hvad er det her? Sweet and salty. Jo. Ej, det ligner sådan noget kæmpe saltstang, der er sådan knækket i stykker. Hvad? Ej. Nej, hvor ser det mærkeligt ud. Ja, okay. Ej, det smager faktisk godt. Det smager lidt af morgenmad. Giv den 4 ud af 5. Ej, det er en 3. Det her. Det lugter sådan noget mint. Grønne. Ej, er det sjovt, er det mint? Det her. Ja, det er. Nej, mint det er ikke lige mig. Ja. Ej, det er godt fint nok. Ej, mint det er ikke lige mig. 4 kylder. 2 for mig. Nøds. Ej, det er sådan små nogle. Ej, du er jo sådan store nu. Ja, det tror jeg også, det var. Hvordan? Det er sjovt, det her. Det er sådan helt små nogle. 2, 3. Ej, det er sådan... Det er surt. Blanding er sur og sød. Det spænder også mig ud i kæben. 5. Fordi jeg gør det sur slik. Ej, jeg Det smagte fandme godt. Den har jeg ikke givet 4. Det ser også ordentligt lækkert ud. Er det ikke chokolade med... Det er mørk chokolade. Sådan, Hvad fanden er den her frugt her? Granatæble. Granatæble, ja. Og nu. det var for godt. 1, 2, 3. Ej, det smager så godt. Jeg synes, det er hårdt at tykke i. Det sidder sådan fast i tænderne. Ligesom peanut butter. 4. 4,5, tror jeg. Ej, jeg kan bare 4. Den er god. Sådan. Det lugter godt. Er du klar? 1, 2. Det smager godt. Fuck, det smager godt. Det er en 5'er, den der. Ja. Ej, det smager virkelig godt. Det er faktisk virkelig godt. Pas på, det er ikke gift. Du er sag. Ej, det er garanteret sådan noget, du tager ind til smelter det eller sådan noget. Ej, det er garanteret pisse Det ved jeg smukt, det der. Jeg tror, det er det med sådan noget sødt noget. Tror du? Ej, det hedder sweet, det er rigtigt. Ja. Ej, de lugter sådan noget slim. Nej, sådan nogle vitaminpiller, sådan nogle man tykker. Det lugter det der slim, det der brudte slim. Ej, ja. 1, 2. Ej, det kan vi ikke. Ej, det er jo ikke skide sødt, det her. Undskyld, smager det der må det godt. Puha. Den får 1. Nå. Det er faktisk okay. Det er sådan... sådan en middelring. Jeg tror ikke, jeg er 3. Ej, jeg begynder så at græde. Det er chokoladedum. Ej, jeg glæder mig. Det er sådan virkelig amerikansk, sådan der. Ej, er det bare at sige 1, 2, 3, eller hvad? Ja, 1, 2, 3. Ja, 1, 2, 3. Før. Jeg tror, det er min, du skal have et eller andet til den. Det er virkelig tørt. Det er godt. Jeg vil nok sige 2,5. 2,5. 2,5. Okay, det var det her for den her video. Det var sådan rimelig sjovt at prøve noget andet. Ingen af os har prøvet det her før. Så yes! Og så vil vi lige sige tak til Lille. Kom med. Hvad var din favorit, Lille? Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, Ja. jeg kan ikke huske, hvordan det smager. Det er i hvert fald sko. Hvad er din yndligste i det hele? You can fuck off! Det er helt fascinerende at se på sig selv på alle måder. Hej, Jakob! Nej,